Må vi så ikke se den i rygsækken? Jo. Du har regnet ud, der må jeg her den er. ja. Sådan her. Jeg vil nok overveje at fjerne elastikken, inden jeg afleverer den til ministeren. Men den ser altså sådan her ud. Jeg tror, jeg skal den herovre. Hvor mange sider er den på? Altså i papir, der er der 1700 sider. Og så har vi en CD-ROM bag os med yderligere 900 sider. Er det den længste redegørelse, du har afleveret? Det er den første. Så det er vist det, der at sige. Ja, men altså, jeg besvarer ikke sådan et spørgsmål om det ene og det andet. Nu koncentrerer vi os om ministeren. Lad os kigge ind. Nå. Ja. Jo. Det er din trofaste. Ja, ja, det er jeg klar over. Ja. Godt. Jamen, så har jeg alligevel fået, hvis jeg skal have.